transistorradio, selvom den først kommer et par år efter. Og der kunne vi tune ind en Superfone Weekend hed den. Det var jo simpelthen. Den kostede 345 kroner inklusiv afgift på rør til staten. Det var pengene dengang, men det har jo været dyrt der i 54. Den havde bare en god ting på kortbølgesenderen. Vi havde ikke altid glæde af det, fordi lyden forsvandt samtidig. På 31 og 41 meter båndet, der kunne vi høre Voice of America, og det blev altid indledt med Take the A-Train med Duke Ellington. Og det synes jeg, vi skal starte med i dag. Bare